Halløj. Det er egentlig sådan lidt usædvanligt, at jeg lige poster en video her midt i midt i vintertiden, fordi at min lille ydmyge YouTube-kanal, den handler om motorcykler, og når vejret det ser sådan her ud, og det er 0 grader, og det er vinter, jamen så er der ikke specielt meget motorcykelrelateret, som man kan poste, medmindre, ja. Men grund til, at jeg lige laver den her video, det er fordi, at her per den 1. i 1. 22, er der blevet indført en ny lov. Og det ved de fleste motorcyklister nok, hvad jeg snakker om. Det er det her vejsyn, der bliver implementeret, eller som der er blevet vedkendt. Og man kan sige, hvorfor er det blevet vedkendt? Jamen, det er jo sagen lidt uvedkommen. Det er jo EU, som er inde og blande sig i, hvad Danmark de skal gøre med deres regler. Og når man summer det ned, så handler det om, at enten så kunne vi have fået periodiske syn, ligesom der er på biler, eller også skulle landene implementere et eller andet, som der var tilsvarende, og Danmark har så valgt, at man kan lave de her vejsidesyn. Og ligesom alle andre motorcyklister har jeg jo gået og tænkt og tænkt og tænkt, hvad så med min kære motorcykel. Fordi at jeg har en Kawasaki Z900, som jeg købt fra helt ny af, med et komplet Acroprovic udstødningssystem. Og da jeg købte min motorcykel, der var jeg ganske, ganske ny. Jeg vidste intet om lovgivning, jeg vidste intet om udstødning, jeg vidste intet om, hvor meget det må larme, osv. osv. Jeg så blot den her motorcykel, som jeg synes var fed, som var gejlet, og som ja, lød som en motorcykel, som jeg gerne ville have. Så jeg købte den. Og kald mig naiv, kald mig dum, jeg er sådan set ligeglad. Men jeg vidste ikke, at den her motorcykel, den var faktisk ulovlig at køre på. Jeg tror faktisk, der gik en hel sæson eller et år, før at jeg så lidt tilfældigt fandt ud af, at de her forrør, der var på min Kawasaki fra Acroprovic, de ikke var godkendt i Danmark. Ja. Men jeg valgte altså ikke at gøre noget ved det, fordi jeg har aldrig oplevet problemer, jeg har aldrig blevet stoppet, og hvis jeg var blevet stoppet, havde jeg nok bare spillet det dumme til dig og sagt, og det vidste jeg ikke noget om. Men et par sæsoner længere frem, så begynder der at komme mere og mere pres på det her med motorcykler, der larmer osv. Og så her per den 1.1.22 bliver der så implementeret det her vejsidesyn. Jeg ved ikke, hvor slemt det bliver i forhold til, hvor ofte man kan risikere at ryge ind i dem her. Jeg tænker umiddelbart, at det er ved store arrangementer, at de oftest vil slå til, og de steder, hvor staten helt naturligt ved, der er mange motorcyklister, som der befinder sig eller mødes, så vil de slå til der. Som sagt, jeg ved ikke mere, end hvad du ved i forhold til, hvordan de her vejsidesyn de kommer til at se ud. Det ved vi nok først, når der går en sæson, eller måske to sæsoner med de her nye regler. Det kan også godt ske, at det slet ikke bliver så slemt, at det er meget, meget få, som der vil ryge ind i det. Men ja, jeg har i hvert fald gået og tænkt, hvad skal der ske med min motorcykel? Jeg synes, at jeg har overvejet frem og tilbage og frem og tilbage, skal jeg gøre noget ved den, skal jeg ikke gøre noget ved den, skal jeg køre til jeg får den første bøde, og hvordan overledes. Men når man kigger på bødetaksterne, så er det jo fuldstændig urimeligt, at det skal være så dyrt. Jeg kan lige spille min her, så I kan se. Og jeg synes simpelthen ikke, det er værd at ryge ind i det her bødehelvede, bare fordi, at man har en forkert udstødning på. Det er mit valg i sidste ende. Jeg vælger at få smidt de originale forrør på, og så køre med min slip-on.
Fordi man må jo gøre op med sig selv, hvad er det, der er vigtigt for en som motorcyklist. Kan man bare ikke leve uden, at ens motorcykel den brøler imellem benene på en, jamen så må man jo køre med den udstødning, man har lyst til. Det skal jeg ikke fornægte nogen. Men så må man også æde de bøder, som der kommer i ens vej. Jeg har op til nu sagtens kunne blive stoppet og indkaldt til syn, på grund af, at jeg har kørt med det udstødning, som jeg er på nu. Men der har ikke rigtig været så meget fokus på det. Det har altid sådan der, åbenbart lagt lidt i baggrunden i forhold til med motorcyklister, larm og sådan ting. Men sådan som de her regler, de bliver præsenteret, så virker det som om, at der bliver slået hårdt ned på det. Men vi må se, hvad tiden den bringer ud. Så lige nu der er jeg på vej ned med min kære originale forrør, hvor at de så får lov til at skifte ud. Og det er lidt trist. Men ja, det er altså ikke derfor, jeg kører motorcykel, bare for at køre rundt og larme og irritere andre folk med min udstødning. Der igen, så må man gøre op med sig selv, hvad er det, der er vigtigt for en, når man kører rundt på sin motorcykel. Er det, at den bare skal brøle og larme så meget som overhovedet muligt? Eller er det nogle andre værdier, man har som motorcyklist? Mine værdier, det er, at det er en skide sjov hobby, jeg har. Og jeg hygger mig med den, og jeg tager ud på eventyr. Og så må jeg jo leve med, at min motorcykel, den brummer lidt mindre, end jeg er vant til. Nu må vi se. Men jeg kommer til at lave noget mere video i forhold til det her emne, og hvad der skal ske med min motorcykel osv. Fordi at når jeg får skiftet om til de her forrør, så skal den have en ny indkøring. Og det har også været med i mine overvejelser, fordi at det er også flere penge, jeg skal lægge for at få den gjort lovlig. Så ja, men som sagt, jeg laver flere videoer omkring det her emne. Så tak fordi I så med, og jeg holder jer opdateret i forhold til, hvordan jeg reagerer på de her nye emner.